Lad hvad for helvede? Det er kraftedeme ikke min bror, det der. Det kan jeg godt love. Det der, ikke? VVS-mand. Jeg er fucking ikke for vild med en VVS-mand. Hvad fanden er det for noget, det her? Kraftedeme vej til Hollywood, så kommer der sådan en fed idiot ind. Fucking smadrer det hele for mig. Ja, han virker da rar. Men er du helt idiot? Skal jeg se sammen med ham? Skulle jeg gå på gaden med ham? Skulle det ligesom være offentligt kendt, at jeg var sådan, jeg er en del, at det der er en del af mig? Du må da fuldstændig idiot, mand. Det er jo en del af dig. God fanden dig. Det vil jeg ikke have. Det vil jeg bare ikke have. Jeg skrider nu. Hvad? Ja, det kan jeg da love dig for, at jeg gør. Hey, Kasper. Kasper, jeg skal da ikke sidde der bag med ham. Jeg skal ikke, Kasper.